Vi skal snakke lidt om fysiske størrelser og fysiske størrelsers enheder. En fysisk størrelse, det er noget, man i princippet kan måle, eller i hvert fald måle indirekte. Normalt så har man et navn til den fysiske størrelse, så har man et symbol. Det er typisk et græsk eller måske et latinsk bogstav, og det skriver man i kursiv. Så har den fysiske størrelse en talværdi. Det skriver man som et tal, ikke overraskende. Og så har den næsten altid en enhed. Så lad os lige se på et par eksempler her. For eksempel den fysiske størrelse længde. Den har symbolet L. Og i det her tilfælde så er talværdien for længden, det er 5. Og enheden, det er meter. Så her siger vi, at længden er lig med 5 meter, eller L er lig med 5 meter. Tilsvarende kunne man sige om en masse, altså noget om, hvor meget noget vejer. Den har symbolet M. Her er talværdien 100. Og enheden, den er gram. Og på den måde kan vi sådan give flere eksempler på fysiske størrelser. En fysisk størrelse, I måske kender under navnet, fysikerne bruger navnet densitet, I kan måske kende den under navnet massefylde. Den har et lidt anderledes symbol her, rho. RHO staves det er et græsbogstav. Og der siger vi, at densiteten er lig med 1,29 gram per liter. Så det er sådan et eksempel på en enhed, der er lidt mere kompliceret end de to eksempler her. Så som sagt, symbolet for den fysiske størrelse, det skriver vi i kursiv her. Og den er lig med en talværdi, som er her, og en enhed hele vejen igennem her.